Hej, jeg hedder Peter, og jeg vil snakke om binære tal. Du har sikkert hørt, at computere bruger binære tal, eller at de kun bruger tallene 0 og 1. Og det gælder faktisk, uanset om det er en gammel computer som den her, eller en mere moderne en som denne her. Inderst inde er det hele 0 og 1'er. Og det kan godt være lidt svært at tro på, fordi vi ser den jo gøre så meget mere. Vi har vores egen computer, og de kan vise alle de andre tal. De kan vise bogstaver, symboler, emojier, de kan vise små grafikstykker, de kan vise animationer, de kan vise film, de kan spille lyde, vi kan spille spil på dem, de kan nærmest alt. Så hvordan kan det lade sig gøre med bare 0 og 1'er? Vel, først og fremmest er der virkelig, virkelig mange af dem. Og de kan kombineres på næsten uendelig mange måder. Og de forskellige dele af computeren opfatter sig de her mange kombinationer forskellige. For eksempel så kan vi have et grafikkort, som opfatter et bestemt mønster af 0 og 1'er, som at der skal være en grøn plet op i hjørnet af skærmen. Mens vores lydkort her kan opfatte præcis det samme mønster af 0 og 1'er, som at der skal spilles en tone af det høje C. Det kan også være, at vores controller bruger det selv samme mønster af 0 og 1'er til at fortælle, at brugeren har trykket gå fremad. Man kan sige, at man behøver jo egentlig ikke at vide noget om binære tal for at kunne bruge en computer i vores dage. Man behøver faktisk ikke engang at kende binære tal for at kunne programmere en computer. Men hvis du gerne vil vide lidt mere om, hvordan computeren fungerer inderst inde, så er den her video lige noget for dig. Når du har set den, så vil du først og fremmest vide meget mere om, hvorfor computer bruger binære tal, hvordan de egentlig gør, og du vil også være i stand til selv at bruge binære tal. Det handler selvfølgelig om matematik, men også om batterier, om problemer med lange ledninger, og især om opfindelsen af relæet. Jeg vil starte med matematikken og hvordan tal kan repræsentere hvad som helst, og dernæst se på, hvorfor computeren er nødt til at nøjes med 0 og 1, og endelig på, hvordan binære tal blot er en anden måde at skrive vores velkendte tal på. Det er nemt at finde beskrivelser af, hvordan man regner med binære tal, og matematiske formler til at omregne mellem de binære tal og de almindelige tal, vi kender. Men det er nu ikke den slags matematik, jeg vil tale om. Det er derimod den mere filosofiske matematik, hvor man ikke bruger matematikken til at regne ting ud, men som et meget formelt sprog, hvor man præcist kan udtrykke, hvad der er sandt og hvad der er falskt. I starten af 1900-tallet så interesserede matematikere sig rigtig meget for den slags. Altså, alle vidste jo, at 1 plus 1 er 2, men kunne man egentlig bevise det udelukkende ved hjælp af matematikken selv? Og hvad med alle de andre ting i matematikken, som man godt vidste var sande, kunne man måske også bevise dem? Det troede rigtig mange matematikere, indtil ham her, Kurt Gödel, i 1931 udgav denne her, über formal und entscheidbare Sätze der Principia Mathematica und verwandter Systeme 1, hvor han grundigt og metodisk beviste rent matematisk, at man ikke kan bevise alt rent matematisk. Det var selvfølgelig i sig selv ret bemærkelsesværdigt, men for at udarbejde sit bevis, så gav han numre til alle de symboler, man brugte i matematiske formler, så han i princippet kunne skrive enhver formel som en række tal. Det var kun en lille detalje i resten af beviset. Det fylder under en halv side ud af de 26, han bruger. Men dermed beviste han faktisk også, at alting kan skrives som tal. Bogstaver, tegn, symboler, andre tal. Ja, alt der kan skrives ned, kan skrives som tal. Synes du, at det lyder for langt ude? Så tænk på, at hvis vi for eksempel tager Emma her, så er der jo ikke den store forskel på, om vi kalder hende Emma, eller om vi kalder hende nummer 18. Faktisk kunne du jo give alle dine venner numre i stedet for navne. Så her har vi nummer 5, og her har vi nummer 10, og her har vi nummer 9. Et nummer er bare noget, vi kalder dem, ligesom et navn bare noget, vi kalder dem. Og så kan du sige, at du havde for eksempel en dag havde besøg af nummer 18 og nummer 9 og nummer 10. Men at i løbet af aftenen, så blev nummer 9 dårlig, ondt i maven og måtte tage hjem. Det kunne faktisk også være en glimrende kode at give hinanden numre, så andre ikke vidste, hvem man talte om. Vi kunne også lave en kode ved at give alle bogstaverne numre, og måske gå lidt mere systematisk til værks.
Så A var 1, og B var 2, og C var 3, D 4 og så videre. Jeg tror faktisk lige, jeg skriver numrene ned her. Sådan her. Og så kan man skrive beskeder med tal i stedet for bogstaver, som her, hvor der står 8, 5, 10, 13, 15, 18. Og husk, 5 og 10 er ikke vores venner her, men i stedet for bogstaverne E og J. På samme måde kunne man give numre til alle farverne i regnbuen, til alle tangenterne på klaveret, til alle husene på vejen. Eller, de har jo faktisk numre i forvejen, men til alt andet i verden. Og noget af det kender vi allerede. For eksempel så kalder vi jo månederne ved deres navne, januar, februar, marts osv. Men vi bruger også tit deres numre og siger 8. i 10., når vi mener 8. oktober. Nummeret og navnet er det samme, eller henviser i hvert fald til det samme. Det minder mig om gammel vittighed. 2 gamle venner fortæller altid hinanden vittigheder, men de fortæller altid de samme. Så for at spare tid, så har de givet dem numre. Så en aften så sidder de sammen, og den ene siger 18, og den anden fniser. Så siger han 33, og den første han ler lidt. Så siger den første 56, og den anden han skraldgriner så vildt, så han er ved at falde ned af stolen. Og den første spørger, hvad er der galt? Hvad er der galt? Så svarer den anden, det var godt nok sjov. Den havde jeg ikke hørt før. Men altså, essensen er, at alt kan repræsenteres med et symbol, en slags kode, der står i stedet for tingen selv, og det symbol kan være et tal. Der er jo tal nok at tage af til at lave symboler for alt. Det vildeste, det er dog, at tallene faktisk også selv er symboler. Altså, hvis jeg nu skriver tallet 17 her, så synes du måske, at der står 17, men der er jo ikke 17. Der er kun et symbol, som vi er blevet enige om, betyder 17. Her er 17. Der er 17 ting. Og det der er en repræsentation af de 17. Vi kunne også have skrevet det sådan her. Med 17 mærker. Men det er også bare en repræsentation af 17. Selvom vores gode gamle 17 her er godt nok til os, så kan computeren jo ikke bruge det til noget. Den er nødt til at have tallene repræsenteret som en eller anden form for elektricitet. Og så er det jo fristende at tænke på batterier. For sådan et batteri her, det er 1,5 volt, så det kunne jo passende repræsentere tallet 1,5. Og hvis vi har 2 batterier, så er det 3, og 3 batterier 4,5. Og så kunne computeren bare koble flere batterier sammen i en lang række for at repræsentere alle de forskellige tal. Desværre er der 3 problemer med den idé. Det første er nok indlysende, for hvad med alle de tal, der ligger imellem? 1 for eksempel, 2, 4 osv. Det andet problem er, at vi også gerne vil kunne regne med meget store tal i computeren. Men hvis 1 million skal repræsenteres med 1 million volt, så vil computeren sende gnister og lyn ud i alle retninger og nok blive ret farlig at komme i nærheden af. Men selv hvis de 2 problemer måske kunne løses med lidt snedig elektronik og matematik, så er der det tredje problem, som var et, man slogs meget med i 1830'erne, altså 100 år før Gödel skrev sin artikel, og endnu længere før man overhovedet tænkte på at bruge elektricitet til computere. Ja, faktisk tænkte man ikke ret meget på elektricitet i det hele taget, for det var længe før man havde elektrisk lys, motorer, telefoner eller noget som helst andet af det, vi i dag forbinder med elektricitet. Det eneste elektriske, man havde, var telegrafen. Telegrafen fungerede på den måde, at man havde sådan en her, en klikker, som når den bliver sat til et batteri, siger klik, der er navnet. Hvis man så sætter en kontakt ind imellem klikkeren og batteriet, så kan man få den til at sige klik, når man trykker på kontakten. Hvis man så blev enige om en kode, altså hvor mange og hvor lange klik, der skulle til for at repræsentere hver bogstav, så kunne man lave små beskeder bestående af klik. Og hvis man i stedet for at have det hele samlet her på et bord, tog
kontakt og batteri og satte hen til en afsender og trak nogle meget lange ledninger gennem hele landskabet hen til modtageren, der så havde klikkeren, så kunne man sende beskeder meget hurtigt over meget store afstande. Problemet, som man sloges meget med, var, at det kræver en del energi at få klikkeren til at klikke. Og hvis batteriet er lidt brugt og ledningerne er lidt lange, så er det ikke altid, at der er nok til, at modtageren kan høre, hvad der bliver sendt. For selvom afsenderens batteri leverer et vist antal volt, så går nogle af dem tabt i de lange ledninger, og modtageren får ikke nær så mange. Heldigvis er landskabet her kun en skalamodel, så vi kan måle på både afsender og modtager samtidig og se forskellen. Den gule streg her viser, hvor mange volt der er hos afsenderen, og jo højere stregen er, jo flere volt. Lige nu er knappen ikke trykket ned, så der er 0 volt, men trykker jeg, så hopper den herop til ca. 12 volt. Den turkise streg viser, hvor mange volt der er ved modtageren, og den følger der med, så der kommer noget igennem, når jeg trykker, men ikke nær så meget som hos afsenderen, og altså heller ikke nok til for alvor at klikkeren. Det var virkelig et frustrerende problem for dem dengang i 1830'erne, for der var ikke kun én afsender og én modtager. Hvis der var, så kunne de jo bare have brugt et større batteri. Problemet forekom uløseligt, indtil nogen opfandt det her, relæet. Og det er lidt uklart, hvem der egentlig opfandt det, og når man ser på, hvordan det fungerer, så føles det da også som noget, man næsten selv kunne have fundet på. Princippet er nemlig det samme som klikkeren her, og nogen tænkte åbenbart, okay, der er måske ikke energi nok til at få den til at klikke højt, men den bevæger sig jo lidt, så måske kunne den trykke på en kontakt i stedet. Og så kunne den kontakt lave forbindelse mellem et andet batteri og en mere højlydt klikker. Her er et andet relæ, som jeg har åbnet, så det er nemmere at se, hvad der sker inde i det. Det har 4 små kontakter, der alle sammen er meget ligesom vores oprindelige kontakt her. Men i stedet for at jeg skal trykke på dem med mine fingre, så er der den her lille arm, som når jeg sætter strøm til relæet, vipper og trykker på kontakterne. Nu er det lidt snyd, for lige præcis det her relæ siger faktisk også ret tydeligt klik og kræver mindst lige så mange volt som vores oprindelige klikker. Men det er også bare for at vise princippet, for relæer kommer nemlig i mange størrelser. Her er for eksempel en lille bitte et, der ikke kræver ret mange volt. Faktisk kræver det så få, at med det her relæ hos modtageren, så går afsenderen nøjes med et meget mindre batteri. Så hvis jeg skifter det store batteri her ud med det lille hos afsenderen, og skifter klikkeren hos modtageren ud med mit relæ her, så kan jeg stadig sende beskeder ved at trykke på kontakten, for så klikker relæet. Men det er så stille, at vi næsten ikke kan høre det. Selv hvis jeg prøver at sætte mikrofonen helt tæt på, er det ikke meget lyd, der kommer ud af det. Men det er jo heller ikke relæets opgave at klikke. Det skal bare lave en forbindelse mellem batteriet og klikkeren, begge dele henne hos modtageren. Så hvis vi forbinder de to til relæet, så kan afsenderen igen trykke på kontakten. Og selvom det lille batteri sender alt for få volt til at få klikkeren til at klikke, så hører modtageren det alligevel med fuld styrke. Faktisk, lad os prøve at måle det igen. Som før er den gule linje afsenderens volt, og vi kan se, det er meget mindre end modtagerens. Når jeg trykker på kontakten, så bliver der sendt nogle få volt igennem ledningerne, men hos modtageren sender relæet alle 12 volt fra det store batteri hen til klikkeren. Selv hvis afsenderens batteri bliver slidt, og der kommer lidt færre volt igennem, så hører modtageren alligevel et klik med fuld styrke, indtil afsenderen sender så lidt, at relæet ikke laver forbindelse, og modtageren derfor opfatter det som, at der slet ikke bliver sendt noget. Og det løser problemet med de lange ledninger og tabet af volt, og helt uden at ville det, så introducerer man faktisk også et princip for, hvordan binære tal kunne repræsenteres af elektricitet.
Måske bliver det tydeligere at se, hvis jeg prøver at tegne, hvad det er, vi måler. Jeg har lige zoomet lidt ind på afsenderen her, så det ser ud som om den er næsten lige så høj som modtageren, men den er faktisk kun halvt så høj. Det er bare for, at vi kan få det hele med i tegningen. Og vi kan starte her. Når der er fuld power på afsenderen, så er der også fuld power på modtageren. Så når vi ligger heroppe, så er det fuld power her på den grønne linje. Men det er vi også selv, om vi mister lidt power i de lange ledninger og går herned, der er stadigvæk fuld power på, selvom vi kun er her. Og hvis vi mister endnu mere, der er stadigvæk... Nej, der røg den ned. Hvornår får den? Der starter den. Så lige under her. Så længe vi er her i det grønne område, så er der fuld power på modtageren, uanset om afsenderen ligger hernede eller heroppe. Se, der sker ikke nogen forskel på modtageren. Rører vi herned, så ryger forbindelsen. Så lad os tegne ind her i det røde område. Så når vi er nede i det røde, så er der ingen signal modtaget. Så længe afsenderens volt er et sted i det her område, så reagerer relæet, og der er fuld styrke på hos modtageren. Men hvis afsenderens volt er i det her område, så reagerer relæet ikke, og der er slet intet signal hos modtageren. Hvis afsenderens volt er et sted imellem, så er det ikke helt til at sige, hvad der sker, så det vil vi gerne undgå. Men ellers så har vi indført en regel om, at uanset det præcise antal volt fra afsenderen, så opfatter modtageren det kun som 2 forskellige muligheder. Fuld power eller ingen power. Altså klik eller stilhed, tændt eller slukket, 1 eller 0. Hvis du ikke synes, det er helt så indlysende, hvordan relæer kan bruges til at repræsentere binære tal, så er du ikke alene. For faktisk kunne der gå mere end 100 år fra relæet blev opfundet til ham her, Claude Shannon, i 1937-38 skrev en afhandling om, hvordan kredsløb med mange relæer kunne repræsenteres som matematiske formler. Hans mål var at simplificere store kredsløb med mange relæer, for ved at beskrive det som matematisk formel, kunne man med få regneregler forenkle den formel, og så bygge et mindre kredsløb baseret på den forenklede udgave. Men han indså også, at han havde fundet frem til, hvordan man kunne bygge matematiske formler ved hjælp af relæer, og foreslog blandt andet et kredsløb til at lægge binære tal sammen. Han kendte godt til binære tal, men var altså den første, der også tænkte på at skrive dem med elektricitet. I flere hundrede år havde man prøvet at bygge maskiner, der kunne regne, men fjedre og tandhjul blev altid slidt, så maskinerne var unøjagtige og kunne regne forkert. Men med Shannons idé om relæer var problemet løst, for selv små unøjagtigheder ville automatisk blive rettet af det næste relæ i rækken, der så igen ville give fuld power videre. Så de første computere blev faktisk bygget med relæer. Men selvom de virkede, så skulle der alligevel over 1000 relæer til selv en meget simpel computer, og de var dyre, brugte meget strøm, larmede, sled sig selv i stykker og var faktisk for langsomme til for alvor at kunne bruges. Derfor gik man allerede i midten af 1940'erne over til at bruge radiorør i stedet. De har ingen bevægelige kontakter, men fungerede lidt ligesom en gammeldags elpære. Bare på den måde, i stedet for at lyse, så laver de forbindelse til en modtager. Men som gammeldags elpærer, så brugte de også virkelig meget strøm, og blev tit så varme, at de brændte ud. Så man arbejdede hårdt på at opfinde en erstatning, og i 1950'erne skiftede man til transistoren. En transistor har ingen bevægelige dele, bruger meget let strøm, er ultra hurtig, koster nærmest ingenting og kan stort set ikke slides op, og så er den meget mindre end både relæ og rør. Faktisk er den så lille, at man kan samle adskillige af dem i mikrochips. Denne her har for eksempel 24 transistorer inde i sig, og der er ikke noget i vejen for, at der kunne være tusindvis eller endda millioner af dem på den samme plads. Men uanset hvor mange der er, så fungerer de i princippet stadig som relæet, hvor der kan komme et svagt signal ind, men bare det over en vis grænse, så kommer der et signal med fuld power ud. Jeg har bygget et lille kredsløb her, der svarer ret præcist til opstillingen med telegrafens afsender, de lange ledninger, relæ og modtager. Lad os prøve at måle på det og se, hvordan det fungerer. Når jeg trykker på kontakten her, så svarer det til, at der bliver sendt et signal fra afsenderen.
Det får den gule lampe til at lyse, og på den gule linje her kan vi se, hvor mange volt der kommer igennem til chippen. Og inde i chippen sidder der nogle transistorer, der svarer til et relæ, så hvis der bare kommer et vist antal volt ind på indgangen, så kommer der fuld power ud på udgangen, ud til den grønne lampe, som vi kan se med den turkise linje her. Og lige nu er den faktisk højere end indgangen, altså der bliver sendt fuld power ud, selvom der ikke kommer fuld power ind. I stedet for at have nogle meget lange ledninger, så har jeg den her skyder, hvor jeg kan justere, hvor mange volt der slipper igennem fra afsenderen, og se, selvom jeg skruer ned, og afsenderen sender med færre og færre volt, så bliver modtageren ved med at have fuld power. Også selvom den bliver så svag, at den ikke engang kan holde sin egen lampe tændt, den gule lampe. Det vil svare til, at klikkeren ikke klikkede, men der kommer stadig fuld power på udgangen her, indtil jeg kommer så langt ned, at begge to slukker. Faktisk fuldstændig som med relæet. Når indgangen ligger i det her område, så er der fuld power på udgangen, altså 1. Og når den ligger i det her område, så er der ingen power på udgangen, altså 0. Fordi alle chips i computeren følger de samme regler og sikrer, at signaler altid ligger enten heroppe i det grønne område eller hernede i det røde, så er det 100% sikkert, at et 1-tal altid vil være et 1-tal, og et 0 altid et 0, også selvom voltene godt kan svinge lidt. Så komponenterne, afstanden og antallet af volt er blevet meget mindre, men det er stadig de samme principper som med telegrafen og relæer fra for mere end 180 år siden, der gør, at tæt på ingen volt repræsenterer 0, og lidt flere volt repræsenterer et 1. Med det her lille kredsløb kan vi altså repræsentere et 0 eller et 1, et enkelt binært tal, eller faktisk kun et enkelt binært ciffer. Og det er jo ikke ret meget. Det er faktisk den mindste mængde information, man overhovedet kan have, som ikke kan opdeles yderligere. Det skrev Shannon her i 1948, 10 år efter han skrev om relæer og binære tal. Og han beviste det selvfølgelig også matematisk. Men hvad der er endnu vigtigere, så fandt han også på ordet bit for sådan et enkelt binært ciffer, der enten kan være 0 eller 1. Og han sagde også det, der nærmest må være indlysende for os, at hvis man vil repræsentere flere forskellige tal, som for eksempel vores 17 her, så er man nødt til at bruge flere bits, og så lade de forskellige mønstre, de forskellige kombinationer af 0'er og 1'er repræsentere forskellige tal. Han gav selvfølgelig også en matematisk formel og et bevis for, hvor mange bits man præcis skulle bruge, men lad os prøve at holde os fra matematikken, og i stedet for bare eksperimentere os frem med lidt flere bits. Jeg har bygget det her lille kredsløb med en anden chip, der kan holde styr på 8 bits og sat 8 kontakter og 8 lamper på, så vi kan se, hvilke bits der er tændt og hvilke der er slukket. Kontakterne holder sig selv, så bare jeg trykker en gang her på 1, så tænder lampe 1. Og når jeg trykker en gang på 8, så tænder lampe 8, og de forbliver begge to tændt, selvom jeg slipper kontakterne. Og så er det vel oplagt, at når en kontakt er trykket ned, og lampen lyser, så svarer det til, at den bit er 1, mens når lampen ikke lyser, så er den bit 0. Så når kontakterne står sådan her, og lamperne lyser tilsvarende, så svarer det til 1001 0001. Og så er det jo lige til at lave en kode. Ligesom vi kunne finde på, at forskellige tal repræsenterer forskellige bogstaver, så kan vi sige, at forskellige mønstre, forskellige kombinationer af bits repræsenterer hver sit tal. Det vil nærliggende at starte med at tallet 00000000, altså alle kontakter slukket, er tallet 0. Så vi skriver 000000 svarer til tallet 0. Og så kunne vi jo sige, at når kontakt nummer 1 er trykket ned, så svarer det til tallet 1. Så 10000000 svarer til tallet 1. Jeg skriver lige et mellemrum her imellem nullerne, bare for at holde styr på, hvor mange der egentlig er. Og så når kontakt 2 er trykket ned, og kontakt ikke er, så kan vi sige, at det var 2. Så 0, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, det svarer til tallet 2. Og kontakt nummer 3 svarer så til tallet 3. Og så videre med 4, 5, 6, 7 og 8
Men hvad så nu? Indtil videre har vi kun trykket en kontakt ned ad gangen, men der kunne også være 2. Og så kan vi sige, at det her for eksempel betød 9. Det giver også lidt mening. 8 plus 1 giver jo 9. Så 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1 giver 9. Og så kunne det her, 2 og 8, vel være 10. Og så videre, indtil vi når 15. Men så kan vi jo bare tænde 1 igen, for 15 plus 1, eller 8 plus 7 plus 1, det giver jo 16. Så lad os sige 1, og nu gik det galt her. 1, 0, 0, 0, 0, 0, 1, 1, det giver 16. Men vi får ikke brugt alle kombinationsmuligheder på den måde, for eksempel så kommer vi jo ikke til at se den her 1, 0, 1, 0, 0, 1, 0, 1. Hvad skal den betyde? Men vi behøver sådan set heller ikke et fast system. Vi kan bare sige, at det betyder 39. Så jeg skriver 1, 0, 1, 0, 0, 1, 0, 1. Det er 39. Og vi kan også sige, at det her, det betyder 117. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Det er 117. Og så er det jo bare at finde på forskellige kombinationer af bits, der betyder forskellige tal. Efter noget tid begynder det at blive lidt svært at overskue. Hvad er for eksempel 1001, 0001, og hvordan skriver man 25, og har vi en kode for 119, og hvor mange forskellige tal kan vi egentlig lave koder for? Hvor mange kombinationer findes der med 8 bits? Og hvad hvis vi har flere end 8 bits? For den her kreds har jo kun de 8, men den her, den har for eksempel 65.000. Den her har over 1 million. Og denne her har mere end 67 millioner bits. Det bliver umuligt at finde alle tænkelige kombinationer på den her måde, så vi er nødt til at gå meget mere systematisk til værks. Alting kan repræsenteres som tal, og tal kan repræsenteres med hvad som helst. Så jeg vil skrive de binære tal med de her. En sort repræsenterer 0, og en orange repræsenterer 1. Så en bit kan være sort eller orange, 0 eller 1. Det vil jeg lige skrive ned her. Så vi har vores ene bit, der kan være 0 eller 1. Hvis vi så har en bit mere, så kan den jo også være 0 eller 1. Men de to bits er jo uafhængige af hinanden. Den nye her kan være 0, mens den gamle er 0 eller 1, og den nye kan være 1, mens den gamle er 0 eller 1. Så hvis jeg lige sætter den nye bit ind her, og så siger, at den kan være 0, mens den gamle er 0, den kan være 0, mens den gamle er 1, den kan være 1, mens den gamle er 0, og den kan være 1, mens den gamle er 1. Før jeg sætter den tredje bit på, så lad mig lige få dem sat fast her en gang. Her har vi vores oprindelige bit. Den kan være 0 eller 1. Hvis vi så tilføjer en bit mere foran den, så kan den jo være 0, mens vores oprindelige her er 0 eller 1. Eller den kan være 1, og vi tager og gentager mønstret fra den første bit. Så med 2 bits har vi 00, 01, 10 og 11. Det er alle de kombinationer der. Hvis vi tilføjer en tredje bit, så kan den jo også være 0 eller 1, og det vil sige, at den kan være 0 foran det her. Så lad os sætte en tredje bit ind, og se, at den kan være 0 foran de 4 eksisterende muligheder. Og så kan vi gentage mønstret her en gang til, hvor den tredje bit er 1. Og måske kan du allerede nu se systemet, men lad mig alligevel prøve at tilføje en fjerde bit. Og den kan jo være 0
foran alle vores kombinationer her. Og så kan alle kombinationerne for de 3 bits gentage sig en gang til nedunder, hvor den 4. bit så er 1. Så hver gang vi tilføjer en bit, gentager vi de kombinationsmuligheder, vi har, først med 0 foran, og så med 1. Det betyder også, at hver gang vi tilføjer en bit, så fordobler vi antallet af kombinationsmuligheder. Og det giver måske en meget god mening, for når en bit kan være 2 forskellige værdier, så vil hver ekstra bit give 2 gange så mange muligheder. Med vores 4 bits her har vi altså 2 gange 2 gange 2 gange 2, 16 forskellige kombinationsmuligheder. Og dem kunne vi passende nummerere og begynde med at kalde den første her, hvor alle bits er 0, for 0. Så lad os give den nummer 0. Og den næste, hvor en bit er tændt, giver vi nummer 1. Og den næste nummer 2, 3, 4, indtil den sidste bliver nummer 15 og ikke 16. Der er 16 forskellige muligheder, og 0 er en af dem, så det største tal, vi kan repræsentere med 4 bits, er 15. Hvis vi vil skrive tal større end 15, for eksempel vores 17 her, så er vi altså nødt til at tilføje endnu en bit. Foran de eksisterende 16 kombinationsmuligheder vil den jo være 0. Og så skal vi kopiere mønstret med de her 16 muligheder. Så vi kopierer det fuldstændig, gentager det lige nede under, og sætter den 5. bit til at være 1. Så nu har vi dobbelt så mange kombinationer som før. Der er 32, og den første af dem her, 1, 0, 0, 0, 0, er 16. Den næste 1, 0, 0, 0, 1 er 17. Men i stedet for at skrive tallene herude ved siden af, så tænker jeg kopierede jo bare mønstret her og satte det ned. Jeg kunne også bare kopiere tallene. Så jeg tager tallene fra 0 til 15 og kopierer ned og sætter her. Og så siger den første, det var jo 16. Men så kan jeg sige 16 plus 0, det er den første, det er 16. Den anden her, 16 plus 1, det er 17. Det passede også, det var 17. Jeg kan sige den her, 16 plus 5, det giver 21. Og det passer da også, gør det ikke? 16, 17, 18, 19, 20, 21. Det viser sig, at fordi vi gentog det samme mønster, hver gang vi tilføjede en bit, og altså fordoblede antallet af kombinationer, så er der et matematisk trick til at regne ud, hvilket nummer i rækken et mønster er, eller sagt med andre ord, hvilket tal det repræsenterer. Den første bit, vi havde, var jo bare enten 0 eller 1, så den repræsenterer sig selv og de 2 værdier, 0 og 1. Der er ikke noget magisk matematik der. Den anden bit, vi lavede, den gentog den første 2 gange. Så i stedet for at fortsætte tallene, så kunne vi jo gentage dem her og sige, at okay, vi starter med, at den er 2 plus 0, som er 2, og 2 plus 1, som giver 3. Med den næste bit, igen, vi tilføjede, der gentog vi den første 1, 2, 3, 4 gange. Så der kan vi sige, at den har værdien 4, som også er den fjerde. Og så siger vi, at den næste her har 4 plus 1, som er 5, 4 plus 2, som er 6, og 4 plus 2 plus 1, som giver 7. Så vi kan forholdsvis nemt regne ud, hvilket tal et bitmønster repræsenterer. For hver bit, altså hver position, svarer til, hvor mange gange vi doblede op. Vi startede med 1. Så lad os sige 1 her. Og så doblede vi op til 2. Til 4. Til 8. Og til 16. Og det betyder også, hvis vi vil vide, hvilket tal det her er, så kan vi bare sige, at det er 16 plus 4, 20, plus 2, det er 22.
Og her havde vi, at det var 16 plus 6, det er også 22. Og vi kan da til 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Så det er 22. Det er da lidt genialt. Og det er altså ikke noget, jeg har fundet på. Det blev faktisk opdaget helt tilbage i slutningen af 1600-tallet af ham her, Gottfried Wilhelm Leibniz, som i 1703 udgav denne her artikel, Explikation de l'arithmétique binære, hvor han både viser, hvordan man regner om mellem binære tal og vores almindelige tal, men også viser, hvordan man kan udføre de 4 regnearter direkte med binære tal, det som Shannon mere end 230 år senere brugte til at designe relæer, der kunne regne. Leibniz byggede faktisk også selv en mekanisk regnemaskine, men af en eller anden grund lavede han den ikke med binære tal. Han var ellers helt over at køre over dem, og fandt det nærmest magisk, eller ja, sågar guddommeligt, hvordan de på en og samme tid kunne være så utrolig simple, med kun 0 og 1, og alligevel være fuldt ud lige så brugbare som vores almindelige tal. Han arbejdede der på at udvikle en form for matematik, hvor alt kunne brydes ned til binære, altså langt forud for sin tid. Desværre var der ikke mange, der tog ham alvorligt dengang, for der var vitterligt ikke meget at bruge binære tal til. Computere, relæer, ja selv ledninger og batterier lå langt ude i fremtiden. Og så er binære tal faktisk heller ikke så meget anderledes end de tal, vi allerede kender. Vi bruger nemlig præcis samme teknik til daglig. Vi ganger bare med 10 i stedet for med 2. Og måske bliver det lidt mere tydeligt med denne her. Det her er en triptæller. Den slags sad i bilers speedometre i gamle dage og talte, hvor langt man havde kørt. Men den her, den er vist nok fra en gammel båndoptager, så den talte, hvor langt båndet havde spillet. Der er 3 hjul med tallene fra 0 til 9, altså de cifre, vi kender. Og hvis jeg lige nulstiller den her, så kan jeg se, at når jeg drejer på hjulet her, så tæller den. Hvis jeg ser der, hvor der står 0, 0, 1, nu står der 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 og 9. Og efter 9, så starter den forfra på 0, men det næste tandhjul i rækken, altså det til venstre for, det tæller en tak op. Og hvis jeg så gentager mønstret, så får det første tandhjul med 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 og 9. Og det næste tandhjul i rækken tæller så en tak op. Og når vi lige fast forwarder her til 99, når vi så fortsætter rundt, så det første tandhjul her, det starter fra 0, det andet, det starter fra 0, og det forreste, det går så en tak op til 1. Så der står 100 og nu 101. Så det her tandhjul, det skifter altså 10 gange før det næste skifter. Det skifter 100 gange før det her skifter, og det vil skifte 1000 gange før, ja, hvis der havde været det fjerde hjul, at det skiftede. Det er faktisk præcis det samme princip som med de binære tal. Her er tallene fra 0 til 9, og når vi skal skrive det næste tal i rækken, så fortsætter vi bare forfra med 0, men så tæller tallet foran 1 op, og når der ikke står noget, så er det det samme som der står 0, 0, ingenting, ingenting, 0, så vi tæller det op til 1. Lad os lige skrive det lidt tydeligere her, så vi tæller det op til 1. Og så fortsætter vi ellers bare med at tælle 1, 2, 3, hele tiden med 1 foran. Og her så er de binære tal. Jeg starter med at skrive 0, og så tæller jeg 1 op til 1. Og så kan jeg ikke komme videre, så jeg starter forfra med 0, men tæller det næste cifre op en tak, så det bliver 1. Og så tæller jeg videre til 1, og det er stadigvæk 1. Så kan jeg ikke komme videre, så jeg starter forfra med 0 og tæller det næste op. Men jeg kan heller ikke komme videre her, så der starter jeg også forfra og tæller det næste op. Og så fortsætter jeg her igen, tæller op til 1, og resten fortsætter bare med at gentage sig, ligesom jeg bare sætter et tæller ind, så sætter jeg bare det samme ind. Og så kan jeg ikke komme videre, så det bliver 0, og så tæller jeg det næste op. Og så ender jeg her med 1, 1, 1,
for 7. Og stadig, og sådan fortsætter de bare hele vejen igennem. I vores almindelige talsystem har vi 10 forskellige cifre, så hver gang vi tilføjer et cifre mere foran, så ganger vi det med 10. Så der vil være, det er 1'ere, det er 10'ere, så vil det være 100 og 1000'er, hvis vi fortsætter derudad. I det binære talsystem har vi kun 2 forskellige muligheder, så der ganger vi med 2 hver gang. Så det er første gang her 1, og så ganger vi med 2, og så ganger vi med 4, og så ganger vi med 8. Og så videre. Så princippet er altså helt det samme. I det ene system ganger vi med 10, og i det andet med 2. Og den eneste grund til, at vi bruger 10-talssystemet, er, at vi har de her 10 fingre, vi kan tælle på. Og den eneste grund til, at computeren bruger 2-talssystemet, er, at den har de her mikrochips med transistorer, der enten kan være slukket eller tændt. Så computeren bruger binære tal, fordi alting kan repræsenteres med tal, og de tal kan nøjes med at være 0 og 1. Så skal man bare gange med 2, hver gang man tilføjer et ciffer, i stedet for 10, som vi er vant til. Og hvor 10 kan repræsenteres fint med vores 10 fingre her, så kan 0 og 1 repræsenteres rigtig fint med et relæ, et rør eller en transistor inde i en mikrochip inde i computeren. Hvis jeg bare har sagt det i starten, så kunne det her have været en meget kortere video. Men jeg håber, at du alligevel har fået noget ud af den, og især har fået en meget bedre forståelse af præcis hvorfor og hvordan computere bruger binære tal. Og du kan formentlig også se systemet med at doble op for hver ekstra cifre vi tilføjer, så med vores 8 bits her vil vi altså kunne have, lad mig se, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256 kombinationsmuligheder. Altså skrive tal fra 0 til 255. Og de tal vil altså kunne repræsentere alt fra farver, lyde, bogstaver, grafiske mønstre til, andre tal. Så er der selvfølgelig også, hvordan man rent faktisk regner med de binære tal. Altså ikke bare regner dem om til almindelige tal, men lægger dem sammen med hinanden, som Leibniz beskrev og Shannon designede et relækredsløb til. Også alle de andre ting, computeren gør med de binære tal. Hvordan kører den egentlig programmer? Hvordan laver den lyde? Hvordan tegner den grafik med binære tal? Og så videre, og så videre. Det må komme i senere videoer, eller du må selv ud og opstøve mere viden. Nu har du i hvert fald et rigtig, rigtig godt grundlag for at komme videre.